Ja, slap ved det, må du skyde fra afstand alligevel. Der er en længere nede også. Der er to af dem. Jamen, få gang i den anden også. Da den kom begge to. Vi ramte den lige på benet. Bare lad den kom begge to, har vi... You are more than welcome. Det er så nice, man kan se de der projektiler i luften. Ja. Åh, jeg missede! Nej, jeg er nede. Nej, jeg har et drillet en lean shot, jeg har et drillet en lean shot. William, hvordan fanden kan du være nede? Du står bag kæmpe bønder, eller hvad fuck hedder de der? Den der, den er åbenbart vild. En flæk i byen. Vandværk eller sådan noget. Det hedder ikke. Oh shit. Snæk. Ja. Hvad laver du derovre, bror? Kom herover, jeg lover dig for det. Du har ikke lyst til at være derovre. Jeg får skudder det allerede. Husk altid at have adrenalinshot på jer. Jeg har kun... Jeg har sådan en... Er den nede, eller hvad? Nej. Nej, nu får vi aggro fra den nummer 2. Jo, nej, nummer 2 kommer. Nummer 2, den er meget større, man! Oh my god, liv. Oh shit, den incoming. Oh shit. Åh, jeg nåede lige at fjerne mig. Fuck, hvor syg. Au! Løb. Incoming! Jeg nåede kun lige at flytte mig. Jeg er i hvert fald ikke glad der. Så snart de skyder på den og rammer den, og den laver det der... sådan noget hvidt... gnist. Så er det fordi, de rammer den godt. Åh, jeg skidte lige over den fucking bil. Hvordan kan jeg miste den? Arh, jeg havde min næste løber hele tiden. Vindy, jeg har fundet sin medium. Jeg har fundet en medium i MP. Kom så, Besnik! Besnik, jeg kaster granater ned over til den nu. Okay, jeg rykker mig lidt. Vi er så fast hernede, mor. Hvor meget mister den? Prøv at løg. Oh shit. Hold on, hey. Den er død, mand. Er den ikke? Jeg fjern jer fra den. Jeg ser det til jer. I told you, Marathaki! Sæt den for hjælp! Oh, wow, det her... Oh, shit! Oh, yada! Og jeg er der, det må du okay? Nej. Det er sikkert, du får dig. Åh, det er mig!
Ej, adrenalinshot lige det. Jamen, jeg har jo tit nogen af dem. Hvorfor fuck virker det ikke, mand? Nå, ja, men han er lige her ved siden af demon. Fuck! Wow! Oh, han flækker mig nu. I'm sure he's gonna fuck me up. Like a motherfuck. Han ramte mig ordentligt. Sådan. Okay.